der ligger på jorden, når man har sådan en hytte, og så til man kan le, og Gud er venner. Det er dejligt at sidde i sin hytte og lytte, til samme kan le, og så vi kender. Det er dejligt med sommer, for så ved man, så kommer alle venner forbi og søger til Bamse. Alle venner er for lange for Bamse som mig, der kan spise 100 boller, ja, og 4-5 til, for der sne ligger tygt og sidder for sig selv. Ja, der glemte alle venner, og så kyllingen. Brum, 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 brum.